Så står vi nede i lejre. Vi står ved porten, der er nede ved smedjen, og skal se, om der kan komme en lastbil igen. Og vi går nu ned forbi brændestalen. Hvor Ida er med? Ja, og vi er med her. Og her der er god plads. Der er 1,80 meter høj. Så der er 1,80 meter her. Jeg må gå lidt hurtigt. Det kan du godt gå lidt hurtigere. Og så er det smedjen, og der kan du måske lige lidt af problem. Der er tre derinde, som vi lige skal gå op på. Så går vi videre til hyremandovnen. Her der er vi ved palisaderne, og den kan jeg nok komme til at knibe lidt. Der er ikke så meget plads. Så går vi videre op. Her kan jeg godt være lidt sumpet måske. Her der er fodplads, og der er plan. Så er vi ved langhuset, og der kan det godt komme til at knibe lidt, når jeg kommer forbi, men de der pæle, de kan blive op. Så er der god plads her. Den der, den er lige til at flytte, den er bare til at hugge brænde med. Og så har vi lærgraven her. Der måler 5 meter på den lange led, og cirka en 3 meter på den brede led, og 1,5 meter i højden. Og der er god plads her til at kunne at vende på, eller herop. Stop! Den var til så klik. Der. Ja.